Så er det første arbejdsdag på vores grund. Vi skal have lagt fundamenter til vores skurvogne. Der stod 2 skurvogne på grunden i forvejen, men dem har vi fået fjernet. Dem havde vi ikke lyst til at bruge. Og så har vi været ude og købe 2 andre. Først kiggede vi på meget billige skurvogne og tænkte, at så kunne vi jo bare renovere dem. Men da vi kun har weekender og ferie det næste år til at renovere skurvognen i, så har vi i stedet besluttet os for at købe nogle i en lidt højere prisklasse. Så vi har faktisk givet 35.000 for den ene, 55.000 for den anden. Og få dem leveret hertil, fordi så er de i en stand, hvor vi ikke skal gøre ret meget ved dem, før vi kan flytte ind i dem. Så udfordringen lige nu er, at vi skal have lagt fundament. Vi har været så optimistiske og tro, at vi kunne nå at lægge fundament til 2 vogne på en dag, eller 2 dage, men helst en dag. Det viser sig at være lidt af en udfordring. Hvis vi kigger rundt på grunden, jeg ved ikke, vi kan kigge, så kan I se, at det er lidt kaotisk. Der hvor vores ene skurvogn skal være, der ligger en bakke, så den skal vi have gravet væk. Så der er en af de flinke mennesker, der har lovet at komme med en rændegraver og grave det væk for os i løbet af dagen. Så udfordringen er lige nu, at nu er jeg i gang med at lægge hjørnerne til den ene skurvogn. Så skal vi have gravet ud, og så skal vi have lagt de andre punktfundamenter, så vi kan få dem leveret. I teorien en gang i morgen eftermiddag, det kan godt være det først bliver på tirsdag. Så står vi med udfordring nummer 1 ud af 100 på Friland 36, at der var en ordentlig bunke jord, fordi at de tidligere ejere, de bare havde gravet ud til et fundament for deres skurvogn og væltet det op bagved. Så der hvor vi gerne vil have skurvogn, der var der jord. Så nu har vi heldigvis fået Erik, der bor på Friland, til at grave det væk. For ellers så bliver det op ad bakke, så skal vi have et meget højt fundament i den ene side. Så vi graver. Vi tænker at lægge almindelige fortovsfliser. Vi har været ude og investere i en 1000 kilos trailer, fordi vi godt kunne se, at der bliver rigtig meget flyttet de næste par år. Så nu har vi fyldt traileren med gamle fortovsfliser, og så skal vi altså lagt fundamenter. Den ene har 3 vanger, skurvognene har 3 vanger ind under, den anden har 2. Så med den der er lige her, der skal vi have lagt 3 sideløbende vanger, og så nogle punkter opad, selvfølgelig i hvert hjørne. Den anden skal kun have 2, og så til gengæld også et midtvejs. Så der bliver noget arbejde med at nivellere. Ja, så har vi nået et delmål. Vi har fået tegnet vores pladser ind. Kan du se det på filmen? Så nu har vi fuldstændig styr på det. Det viser sig at være lidt af et arbejde at afmærke, hvor sådan nogle vogne er, og holde dem fuldstændig i vatter. Vi har først og fremmest brugt et laservatterpas sådan udendørs. Det er altså en stor hjælp. Så kan man sætte det op i den ene ende og have en modtager i den anden ende, så er man sikker på, at højden og vinklen er rigtig. Og ellers så har vi startet med at lave 2 punkter nede i det ene hjørne, hvor vi har lavet vores fundament. Så har vi målt. Vi har fået lavet et hjørne med laservatterpasset i det andet, og alt andet har vi kunne måle os frem til ved at hele tiden lave punkter undervejs. For er der nok punkter, så må det være i vatter, eller så må det være i vinkel. Så vi endte med, at vi har jo en vogn, der ligger på den ene led, og en vogn, der ligger på den anden led. Og udfordringen var jo så at få dem placeret fuldstændig i vatter i vinkel fra hinanden. Men vi startede med at tage mål helt nede fra hjørnet, og så lave en fuldstændig vinkel herned i den anden ende af haven, hvor der egentlig ikke skal være noget. Og så har vi afsat 4-5 punkter nedad, efter 3 meter, efter 5 meter, efter 7 meter osv. Og så 5 meter 60 denne her vej 3-4 gange. Og på den måde er vi endt med at kunne tegne den fuldstændig præcist op. Så nu mangler vi bare at lægge punktfundamenterne, og så kommer skurvognen her om 4 timer, så nu har vi travlt. Så du kan godt fra igen. Nej, jeg kan det ikke. Hey. Og så kan vi bevise, at Frederik ingenting har lavet, for det er ham, der... Dårlig idé.
Ja, så fik vi den første skurvogn på plads, og det lykkedes. Den sank lidt, og det ene af midterpunkterne var åbenbart lige 5 mm for lavt, så den hænger ikke rigtig på det. Men vi tror på, at det er godt lykkes. Så nu kan vi tage den første kaffe inde i skurvognen, og så på tirsdag så kommer den anden morgen.